Så er det tid til Star Trek. Den er 7:15. Den er faktisk rigtig god, den her Voyager, kan jeg godt lide. Så jeg laver ikke så mange af de her Netflix-videoer, men det er fordi, jeg har brugt 2 år på at se på det her snart. Men jeg kan hygge mig rigtig om aftenen og ligger og på, men de var jo en time stykke, så jeg kan altså kun nå at se 2-3 episoder og sådan. Fordi jeg kigger også på andet, jeg kigger også på nyheder og på andet. Min YouTube-kanal blev totalt mærkelig i dag. Jeg skulle blive logget ud, jeg skulle bekræfte min identitet og logge ind og bekræftelseskode og alt muligt mærkeligt på min mobil og sådan ting. Så jeg fik genstartet, lukket mit modem og slukket genstart. Så det kan godt ske på den mærke, men jeg mister adgang til min YouTube-kanal på en eller anden måde, altså hvis jeg forsvinder. Hvis jeg lige pludselig forsvinder fra YouTube, jamen så er det fordi, der er sket et eller andet mærkeligt. Jeg sletter altså ikke sådan lige min YouTube-kanal. Jeg har lavet 50.000 videoer. Så hvis min YouTube-kanal lige pludselig forsvinder, eller jeg forsvinder fra YouTube og ikke kommer med mere video, så kan det lige, at jeg har nogle forskellige problemer. Det kan være, at jeg er lukket ud af min YouTube-konto. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre og sådan ting. Og det kan være, at min internetmodem er gået i stykker, eller min internetforbindelse er røget ned, eller min computer er gået i stykker, eller jeg er gået i stykker. Jeg har fået blevet syg eller depression og sådan. Så, men der er 600 episoder af det her Voyager. Jeg er nået til 5 faktisk, 6. Jeg er nået til 6, jeg mangler faktisk kun 6 og 7. Jeg mangler den her. Det lyder ikke så meget, der er så 26, men der er så stadigvæk, det er 50. Det er 50, det synes man ser på to timer hver aften, jamen så er der stadig hele måned. Så jeg ser også mere det. Jeg prøver at se så meget som muligt nu, fordi jeg ikke set andet i 2 år. Så men ellers havde jeg for ikke så mange uger siden, så tænkte jeg, at jeg kommer aldrig til at se, når jeg er færdig med det der Star Trek. Jeg kommer aldrig til at se det der Star Trek igen. Jeg har faktisk fået lyst til det, men nu går jeg ikke sæk forfra. Jeg bruger sæk forfra nu. Men på et tidspunkt vil jeg sætte forfra om nogle år. Vil jeg sætte den der første Star Trek, nummer 1, den der på 60'erne. Så men der er altså 100 andre ting på Netflix, jeg har ikke set andet. Så jeg kommer ikke til at se det, som jeg gør nu, hvor jeg kun ser det der i 2 år. Jeg kommer til at se det, hvor jeg ser noget andet ved siden af. Så det finder jeg lige ud af, hvad jeg gør. Så jeg vil gå i seng nu, og så vil jeg klog på det, jeg har det varmt og sådan. Så må jeg lave en video senere, og så vil jeg uploade. Så det er sådan ved at blive mørkt. Så jeg synes, der er rigtig mange af de der episoder, der var rigtig spændende. Jeg mangler sådan nærmest 10 betalinger. Så jeg har betalt husleje i dag, men jeg skal betale 2 ting i morgen. 1.400 kroner, og så også i overmorgen onsdag. Jeg skal betale 2 ting, 900 kroner, så der mangler altså en masse ting, jeg skal betale. Så det er noget råd. Jeg gider ikke med i dag, at det er varmt, og bliver 30 grader hele ugen, og sådan, så jeg tror bare gå i seng nu og nyde af. Der er stadig 26 grader, der er stadig meget varmt. Men altså nu solen går ned, nu vil jeg ligge og hygge mig og nyde, at solen er væk. Så vil jeg klog på det der.